RoboMower er en af de stærkeste robotplæneklipper på markedet. Det israelske firma har fokuseret på at producere robotplæneklipper siden 1995. Det her det er C-modellen for RoboMower. De største af C-modellerne kan klare helt op til 1200 kvadratmeter og maksimalt 2000 kvadratmeter. Det er dog kun, hvis din plæne er meget simpel. Har du en plæne, der er oppe i den store del, kan du med fordel gå over i en af deres S-modeller. Der kan være lidt forskel på, hvad der er med tilbehør og funktioner til de forskellige modeller. Primært er det med eller uden GSM-modul samt Power Wheels. Power Wheels er et bredere hjul. Derudover har du på Power Wheels mulighed for at påmontere RoboGrip. Dette kan være en stor fordel, hvis du har en fugtig plæne eller din plæne skråner meget. Den udmærker sig ved at have en stor klinge frem for mange små. Dette gør, at den kan klippe længere græs, og den ikke er så sart over for grene og kviste i græsset. Derudover har RoboMow et unikt kantklip med en stor klinge, hvor den kommer tættere på kant. Støjniveauet er angivet til 69 decibel. Jeg vil dog ikke kalde det støj, nærmere end summen. Du kan med fordel programmere robotten til at køre, når du ikke er hjemme. RoboMow klarer skråninger op til 36% eller 20 grader. Den har regnsensor, det vil sige, at den kører tilbage til sin ladestation, hvis det begynder at regne, og derfra udskyder sin start efter et ønsket interval. Det er muligt at lave zoner. Dette kan være en fordel, hvis du har en plæne, der er et helt delt op, eller du blot ønsker at få noget af din plæne klippet, før den begynder at klippe noget andet. Når du modtager din RoboMow, er alt med, hvad du skal bruge. Mængden af kanttråd og pløkker kan variere fra model til model. Opsætningen er meget simpel. Det, der tager mest tid, er at lægge kanttråden ud. Selve opsætningen af robotten sker på få minutter. Vi anbefaler, at du monterer kanttråden med pløkker. På den måde kan du justere kanttråden de næste par uger, hvorefter græsset vil gro hen over kanttråden, og den vil forsvinde. Du skal have kanttråd om de områder, den ikke skal køre i, f.eks. bede. Hvis robotten støder ind i et træ eller lignende, vil den blot ændre retning. Alle C-modellerne kan sættes op på enten robotten eller via app. På modellerne med GSM-modul kan du kommunikere med robotten på afstand via mobilnetværk. Robotten har indbygget teorisikring, både med pinkode og alarm. Det er minimalt, hvad robotten kræver af løbende vedligeholdelse. Klingen bør skiftes en gang om året. Hvis klingen er sløv, vil græsset blive ødelagt og brunt i spidserne. Du må ikke selv slibe klingen, da det kan give vibrationer og ubalance i maskinen. Du kan eventuelt tage din robot af med en tør svamp eller en blød børste. Der vil under bunden samle sig græs, især i fugtigt vejr. Dette er også nemt at fjerne. RoboMow har lavet en garage til deres robotter. Man kan også selv bygge en. Det er op til en selv. Det er dog noget, vi anbefaler, da det vil forlænge både robotten og batteriets levetid, at den ikke er i konstant sollys og derfor bliver varm. Uden for sæson skal robotten selvfølgelig opbevares indenfor efter forskrifterne. Ved køb af en robotplæneklipper vil du få en flottere græsplæne med mindre ukrudt og mindre mos. Derudover gør vibrationerne fra robotplæneklipperen, at muldvarpene holder sig væk. Med denne flotte robot er din græsplæne altid grønnere end din nabos. Kig ind forbi roboteksperten.dk, hvis du vil vide mere. Her har vi de bedste priser og den bedste rådgivning.